Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen tilbage til mere Craft the World. Så det der skete i sidste episode, det var, at jeg prøvede multiplayer, gik offcam, og så spillede jeg videre og skrev lidt med gutten, der var, som jeg spillede sammen med. Og så blev alle mine dværge bare slagtet, og så tænkte jeg, nå fedt mand, og så døde vi og skier ud. Men så fandt jeg ud af, at alle de dværge, jeg havde, døde også her. Og de mistede alle deres items, også selvom de kan deres items med i multiplayer, så mistede de dem alle sammen. Så det var noget rigtigt pis. Og kølingen han døde. Kølingen er død. Ja, der er ikke så meget at gøre ved det. Men det jeg så har gjort nu, det er, at jeg har givet den fuldstændig voldgas med mine. Og så har jeg fået, alle mine dværger har bare fået, du ved, mindst sølvarm. Okay, han har lige, han har silversko på ham der. Eller jernsko. Men de har alle sammen vitril, sølv eller guld items på. Der er lige en, der har jern på, ikke det? Der er to, der har jern på. Okay, jeg får lige en hjelm her. Så de er bare max upgraded. Og så har jeg en magiker, og jeg har en archer. Og ellers har de bare mytril våben, fordi jeg er nået til det punkt, hvor at der, altså, jeg bliver bare raided af zombier hele tiden. Eller også de her monster og portals her, og de, ja, de kommer lige op, og så smadrer de igennem, men ja, altså, der er bare ikke mere mappet, altså, det er bare, der er ikke mere ressourcer eller noget som helst. Så det vi gør nu, det er, at vi får nakket sidste portaler, og så får vi lavet den skide portal der. Så vi går. Hvor skal vi hen af? Hov. What the fuck, der er sgu da masse items her. Det er det, what the fuck, det er sgu der alle items, som ligger. Og de bare ligger der hele tiden, eller hvad? Det giver bare nul mening, at de har ligget der hele tiden. Nul mening. Hvis, altså hvis det er alle items, som ligger der. What the fuck? Det er det mærkeligt. Det er rigtig crazy. Hvis det er alle items, som ligger der, ikke? Godt, nu har vi den første. Vi har ham hernede. Så lad os lave en portal her, og så lad os få mig ned igennem. Lad os få flækket igennem. Fordi de var alle sammen heroppe, eller hvad? De har bare ikke noget at lave. Så kommer vi igennem. Har vi nogle mitril ting der? Ja, det har vi. Totalt meget. Sygt, mand. Okay, men så lad os komme herned. Og lad os ind i tage den sidste. Vi skal lige have kaldet alle herned, så vi skal lige bruge den der horn. Horny? Horny? Er du horny? Var du horny? Der var du horny. Nej, ikke den. Den der. Ikke multiplayer, ikke lige nu i hvert fald. Så lad os få dem alle sammen dernede. Lad os komme ned, du. Okay, får de nakket? Nå, hvad? Jeg får i hvert fald ikke nakket, når jeg står deroppe. Kan vi lige hjælpe dem lidt ved at kaste en lille magi? Når fireball, det kan være, at den hjælper lidt. Bum. Det er ret svært at nakke ham, hvis han er så spongo der. Skal vi lige hjælpe dem lidt på vej med at sæt mig der. Ja. Ikke stige. Ej, for satan. Så han giver den så gas der hver gang, så får han sgu da slet ikke nakken, altså. Fuck. What the fuck? Åh, så kommer der bare totalt meget. Zombier, de mangler så lidt. Kom nu, jeg mangler så lidt. Archer, giv den gas. Clear come. Junki. Jeg mister en dværg. Ja, det er godt, man. Bare stik ham lige i nyeren. Du er lige i nyeren. Med knæet. Ja, tag knæet, man. Endnu bedre, ikke? Der er ikke meget tilbage endnu. Kom nu, der er ikke meget tilbage ham endnu.
Lad os få den væk, så. Der er ellers ikke meget tilbage nu, altså. Oh, det er lige før, de hører over nakken. Hvad laver I? Lad dig bare gå ned på tingene, altså. Åh, oh, han giver den gas nu. Kom så, kill. Flæk den. Ja, ja. Åh, oh, nej, kom nu, du er så tæt på. Fucking flæk ham nu bare, altså. Sådan der, man. Så jeg skulle ikke en skid til jer. Cool. Godt. Okay, nu er de altså op og sove. Fint nok. Lad os lige se, hvor mange ting vi lige fik hævet hjem her. Prøv lige så mange trillhammer der, vi lige fik, altså. Lad os lige få flækket den på vores unit her. Fik vi nogle nej, vi fik ikke rigtig noget rustning med hjem. Vi fik en masse nye våben. Hvilket er rigtig nice. Så nu har de faktisk alle sammen en hammer. Og der er en, der har et svær. Cool! Det er cool. Faktisk så vores bue archer der, skal faktisk have en, tror det er den her, som er en mithrilt bow. Ja, heavy bow, yes. Den skal vi have på. Og det var faktisk det. Cool. De mangler faktisk, der var to, der manglede. Nogle ordentlige sko. Der er ikke kommet nogle bedre sko. Nej. Ligger det stadig hernede, eller hvor var det, lå henne? Det var sådan hernede med et eller andet sted omkring. Her var det. Der ligger stadig nogle gule sko og sådan noget der, men ikke noget at råbe hurra for. Okay, godt. Lad os sgu crafte noget på taldelene der. Hvor er vi har dem hen? Vi har dem her, ikke? Nej, er det herne? Nå, er det her? Ja. Yeah. Okay, vi mangler faktisk kun en portal. Okay, lad os se, har vi. Ja, vi har vist nok til at lave den. Vi skal bruge noget jern. Og jern. Og jern. Mithril. En sten. En guldbar. Og en sort krystal. Den der, og så en sten mere der. Bum, bum. Så, det var den ene del der. Så har vi den. Det skal være den næste del. Det var ikke, det var derinde, ikke? Der, okay. Mithril. Jern, jern, jern. Og noget sten. Og noget guld. Og så noget krystal der, og noget krystal der. Bum! Jamen, det er smukt. Det er simpelthen smukt. Nu skal vi faktisk have lavet noget mere. Skal jeg lave mere mithril, tror jeg. Ja, vi mangler mithril og guld. Så lad os lige få lavet det. Lad os få lavet. Ej, man har kul. Ej, hvor irriterende. Så plejer jeg lige at gøre sådan her, hvis jeg mangler et eller andet. Virkelig vigtigt. Køber lige hurtigt. Så skal vi også lige købe noget. Ej, fuck det. Og så tager jeg lige de der, hvad hedder det. Imps. Og hedder dem. Så de lige hurtigt kan flyve hen over her og tage tingene. Ind i. Nå, der var også nogle der. Det er så ikke set. Skal vi speede lidt hurtigt op her? Så vi kan få os kul. Ding, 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 ding. Ja, cool. Så skulle vi lave noget. Noget guld. Noget mithril. Ah, der kommer lige noget mere kul i morgen. Nu skal vi lige vente på, at. Jeg skal faktisk vente på, at der er en dværg, som ikke er død. Det kan godt tage noget tid. Jeg ved ikke hvorfor, men det her, det er home. Og så havde jeg, før var det også sådan, så at når jeg havde den her, så var det her også et hjem, eller sådan det hele det udenom, så der var faktisk et hjem i et hjem. Men det gider den ikke gøre mere. Så jeg er nødt til at fjerne sengen heroppe og sætte den herned. Jeg fjerner jorden, fordi der var
Der er ved at hul igennem. Så står den først op. Det er godt. Skal vi lige se, om vi har noget mere mad klar til dem. Vi har noget salat. Skal vi lave lidt kylling også? Ellers er det godt. De er stærke, friske og udviklet. Og hvor skal du hen? Nå, du går deroppe og laver mad, okay. Det skal du også bare lov til. Ja, ellers har jeg bare fået, jeg har for mig, jeg ved ikke hvor meget, rundt omkring over det hele. Næsten alt, tror jeg. Nå, den sidste, han er vist, han er heroppe. Ja, det er ham heroppe. Jeg tror faktisk, jeg var oppe og prøvede at nakke ham en gang før. Og vi ikke kunne. Men det var ikke så godt. Nå, der er mad klar nu. Og den der. Nej, jeg skal ikke fjerne det. Er der værre? Ja. Te og sådan noget, der har jeg også fået lavet. Jeg har ikke rigtig fået lavet makst ud her, det er jeg lidt ked af, for jeg vil godt hen og prøve nogle af de her ting her. Men det er jo bare håbe, for hvis jeg laver en sæson 3, eller så kommer hen og får det. For jeg skal have fundet en metode til, hvordan jeg kan lave en borg, hvor de kommer lige så let igennem. Altså nu kommer de selvfølgelig kun igennem hertil, men det fungerer bare ikke det her. Hvis man bare skulle lave sådan, hvor man bare får meget alt væk, så der bare kun er et stort hul over det hele, det kunne faktisk være ret crazy. Eller bare bygge jord op, så det bliver sådan en tårn og sådan heroppe eller et eller andet. Det er selvfølgelig ikke så højt. Altså, man kan ikke blive så højt op af, men... Bare se, hvor... Nå, lad os få lavet den sidste del her. Eller ikke den sidste del, men den næsten sidste del. Okay, vi skal have noget sten. Sten. En krystal, den der, og så er det guld, godt jeg har en masse stål i hvert fald, og så er mitril, bum, kan vi nå at lave den næste del også, det tror jeg faktisk vi kan, ja, det kan vi, og vi skal have en krystal der, og vi skal have den blå der. Så skal vi have stive. Det er godt med stål, du. Bum. Og så mangler vi faktisk kun den sidste del. Han kan bare ikke vente med at komme ned og flække den. Hvor er det, du skal hen? Hvis du går derned for at lave mad, ikke? Hvis du går helt derned for at lave mad. What the fuck, man? Hvorfor går du helt derned for at lave mad, når der er en fucking ovn lige der? Og der. What the fuck? Det er fandme dumt. Nå, de ser klar ud. De ser ud som om de er klar til at give ready, Eddie. Til at flække nogle noobs. Så lad os gøre det. Lad os kalde portalen hernede. Flækmasteren. Lad os få flække det lort. Hov, der skulle lige komme en der, der ikke har så meget gear på. Det kan være, han lige skulle få noget gear på. Inden han går helt amok her. Ja, det må være det. Nu er du bare flere gange, ikke? Eller værre. Ikke så meget pis. Flækkeningen må også begynde. Oh, yeah. Yes. Godt, man. Jamen, så er det faktisk bare at lave den sidste del. Jeg tror faktisk ikke, jeg har nok. Ja, nu mangler jeg selvfølgelig både sådan en der og sådan en der. Så lad os få craftet det. Ja, for lige flere gange det også, ikke? Hvad laver han? Han er en idiot, eller hvad? Gå hjem med dig, mand. Så er der noget af det op, mand. Det gider de bare ikke. What the fuck? Ja, flæk ham, mand. Flæk ham.
Flæk ham. Nej, det gider de. Går vi og samler det shit op, så går de tilbage igen. Det, okay, det er godt, hvis man flækker den. Og nu går de... Hvad? Hvor skal han hen, ham der? Okay, du går lige mok på ham. Fint nok. Ah, det er nice. Det er smukt. Flæk ham. Godt. Jamen, lad os få lavet den sidste del. Der er stadig noget guld, ser det som om. Så de skal bare have craftet. Hvis jeg har tid, altså. Det har han nu. Nej, det har han ikke. Hvor fanden går der salat herinde? Det skal der ikke. Ingen salat her. Kom i gang. Kom i gang med at forlade. Kom nu, jeg skal have et stykke guld. Fordi jeg ikke har noget kul, eller hvad? Så må man bare gøre som før, jo. Lave noget kul. Hvis du er i tvivl. Ja, han har jo lige på platformen der, og nu går han hele vejen ned i hullet. Det er også bare sådan, det skal være, ja. Så går han i gang med at lave det. Smukt. Så lad os få lavet den sidste portaldel. Og han er ikke kommet hen med den endnu. Han skal lige hen og aflevere den først. Og det gør... Nå, det gør han. Det her er en til med. Det er også fint. Sådan der. Og den aller sidste del. Hvor er det lille stykke mel? Nå, der skal ikke noget sødt. Noget guld selvfølgelig. Og så er den klaret. Exit. Ja, tak. Do you want to leave this world? Yes. Tusind tak, fordi I gad at kigge med. Jeg håber, I nyt den her serie og den her episode. Hvis I har, så husk at like. Og hvis I gerne vil se mere, så må I også huske at like. Og vi ses. Måske til en sæson 3. Eller bare den næste video, der kommer ud i morgen. Ikke? Cool. Så nu kan man gå i gang med Large World. Hvor mange er der egentlig? Der er faktisk kun 4. Indtil videre i hvert fald. Det er sådan ørken. Den første, vi havde, det var en lille Forest World. Det var så Ice Worlden. Og næste gang, så er det sådan Desert World. Der. Og meget klart, det er klaret på 16 timer. Den er klaret på 21 timer. Okay, cool. Jeg vil ses meget snart. Hej, hej.